snack. Hey, har du filmet med Hakuna Matata? Nej, ikke nu, det skal jeg nok. You have to, and I got the best. Where the fuck did it go? It dropped. Flyt dig, Jeg får da noget møllemassage om ikke andet. Åh. Der kunne man tydeligt se, hvor meget den bullede. Hvor? Hvor er der nøgne rotter? Yes! Det var det, det var. Og jeg kan se det der også. Hvad siger der sneaky derovre, mor? Kan du have sådan en med hjem? Nej, jeg vil have slangen. Ja, det må jeg ikke. Så skal de også lige have, hvad den fuck det her. Hvor? Snack! Jeg troede, at det her bare var sådan en visning. Jeg troede ikke, der var noget herinde. Der er en snack. Hvad er der hen? Gigantisk øjle. Men jeg kan ikke finde noget herinde. Jeg tror, jeg skal være en skildpadde. Ja, der er ikke nogen. For der er skider, så... Et eller andet sted er den her, for det mindste. Hvor? Hvor ja. En tol. It's a tol. Ice one's my favorite. And the snacks. Snackies. Yippee. And that's Fire ben, man. Jo da. 4 ben, man.